Det er ikke særlig fedt at gå hen og tage i døren til et museum, og der så er lukket. Hvad der til gengæld er virkelig fedt, og hvad der gør mig og alle os på museet rigtig glade, det er, at så snart der ikke er coronarestriktioner, så kommer I tilbage til museerne i stor stil. Sammen med coronavirus kom der også en bekymring for, om kulturlivet nogensinde ville blive sig selv igen efter corona. 2021 er det år, hvor I har bevist, at selvfølgelig bliver kulturen det samme igen. I har brug for os, og vi har brug for jer. 150.000 gæster. Så mange har besøgt museerne rundt om Ringkøbing Fjord i 2021. Det er et tal, vi er rigtig godt tilfredse med på Ringkøbing Skjern Museum. Efter et forår, hvor grænsen var lukket for de tyske gæster, og hvor museerne var lukket for alle vores normale besøgende. Først hen imod sommerferien kunne vi slå dørene op igen. Til gengæld har alle I, der har besøgt os i 2021, følt jer trygge ved besøget. Og det betyder noget for os, at vi både kan give jer en oplevelse, hvor I føler jer tryg, og som giver minder for resten af livet sammen med jeres familie. Det vil vi meget gerne have lov til at blive ved med. Tusind tak, fordi I fortsat bruger os. I 2022 vil I begynde at kunne mærke, at Ringkøbing Skjern Museum er under transformation. Et af de steder, vi meget gerne vil gøre bedre, er Abelineskov. Det er en fin gammel strandfodgård midt på Holmsland, Klit. Her boede Abeline og forsørgede sine børn i det vildeste Vestjylland. Nogle af jer vil måske genkende gården fra tv-serien Hvide Sande, der har været aktuel i år. Der spillede den rollen som et lidt støvet lokalhistorisk arkiv. Men gården fortjener så meget bedre. Og derfor går vi i 2022 i gang med at søge penge til at gøre formidlingen topmoderne og faciliteterne, også café og toiletter, en lille smule mere lækre. Allerede i starten af 2022 vil I kunne se, at vi begynder at lægge stråtag på den gamle gård. Vi på museet glæder os rigtig meget til 2022, hvor vi vil være endnu mere til stede i den vestligste del af vores ansvarsområde ikke kun på Abeline Skov og i Lyngvig Fyr, men fra næste år også i et samarbejde med Fiskeriets Hus i Hvide Sande. Tilsammen fortæller Fiskeriets Hus og Ringkøbing Museum den dramatiske og spændende og for os super relevante vestkysthistorie. Derfor er samarbejdet oplagt for os. Og hvis man flyver en lille smule op i luften, f.eks. med en af arkeologernes som de bruger til udgravning og får et helikopterperspektiv på museets virke så er det netop en af de historier vi som et museum på Vestkysten med rigtig mange gæster skal fortælle Vestkysthistorien Og nu hvor vi er ved arkeologerne så vil jeg gerne ønske arkeologerne fra Arkeologi Vestjylland tillykke. De har nemlig fundet et af de 10 vigtigste fund i 2021 Det er fundet af et kultanlæg fra den tid, hvor vi også kender Stonehenge. Det er fundet på Øster Lem Hede, og hvis I er nysgerrige efter at vide mere, så kan I tage med arkeologerne på tur i det nye år. For selvom vores museer lige nu er lukket igen på grund af corona, så holder den udendørs kultur åben, og vi glæder os til at vise rundt i den udendørs levende historie i starten af året, og forhåbentlig snart med åbne døre til resten af kulturen i Vestjylland. God tur og godt nytår!